repræsenterer region 5 her til eliteskud, og det vil bede katalog nummer 73 om at træde frem. Katalog nummer 73 efter det er eliteskud. Det er efter Tango King fra Lene og Claus Frick, Randers. Stort tillykke til jer, og held og lykke med at vise følget frem her den 11. september til eliteskolen. Og så til slut, så vil jeg bede om, at katalog nummer 108 træder frem, og det er så skolens bedste hoppefølge. 108, dejlig hoppefølge 108, Quality Lady, efter Blue Horse og Rebel, Blue Horse nummer 4 fra Helena Grønholm.